بسم الله الرحمن الرحيم. Der er nemlig kommet for håb, at vi kan samarbejde meget bedre i fremtiden. Den muslimske ungdomsorganisation. Fordi jeg tror, det er noget, vi trænger til. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Målet er de unge, og den bekymring, der ligger deri, er hos alle. Og der er ikke noget, som ikke kan samle os end den bekymring. Og det er det, vi håber på, at vi kan bygge videre på fra i dag. Og det er, at vi vil gerne nå ud til mange af dem, som kan være udsatte, som har mulighed eller risiko for at falde i kløerne på bander og kriminalitet osv. Hvordan beskytter vi os selv bedst i den her verden? På mange måder. Noget, der hjælper, er, at man er mere end én, der beskytter sig. At man er en gruppe, der står sammen. At man har et sammenhold, der sikrer en. منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Noget så godt som fællesskab, som broderskab, at I er med til at aktivere det og til at stimulere den her følelse, subhanallah. Jeg tror, det er en kæmpe gave for vores kammerater. اللهم استعملنا لخدمة دينك ولا تستبدلنا. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر.